Særligt. Lidt trist end det. Hvor gjorde det ham? Sande, jeg gider snakke det her mere. Hva? Vi ved, at han ikke bliver kædende af. Det ved vi jo ikke, idioter, vel, Sande. Du sidder og lyver, du har selv løjet for os hele tiden. Hvor er han henne? Hvor gjorde det ham? Er han død? Har I slået mig ihjel? Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Han er ikke død. Hvad har I gjort ved Sofus, Sande? Det er ikke ham. Hva? Hvad har I gjort ved Sofus? Det er ikke ham. Jeg fatter ingen skid, hvad jeg sidder og snakker om. Det er ikke ham, siger du. Hvem var det så? Hva? Hvem er det så? Sande, prøv at høre. Vi tror ikke, du har gjort Sofus noget. Hvis der er sket noget med Sofus, er du ikke sikker, at det er jeres skyld. Det kan være alt muligt andet. Men hvis du lader Tristan gøre et eller andet åndssvagt med ham, så kan vi ikke hjælpe dig. Det kan være sådan som mig. Jeg skal have børn, og jeg er en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort det. Ja, jeg synes, du er en dårlig mor. Og jeg synes, hun dig aldrig skulle have børn. Og for min skyld kunne du sidde og røgne op ind i fængsel. Og det kommer du til. Men jeg kunne mærke mig sådan.